Rolig. Denne gang kan det ikke gå galt. Jeg ved lige præcis, hvordan. Hurtigt! Vi må efter dem! Helt kæft, mand. De har taget vores røv. Inger, du er bare genial. Nej, altså nej, nu ikke igen. Det er snart hver dag, jeg sidder der og drikker pilsner, mens jeg står med 1000 ting. Altså, men... Det må I meget undskylde. Ja, jeg skal bare komme ud. Hold kæft for det om. Jamen, hvad med pengene? Glæd dem til at deltage i Olsenbandens flugt over plankeværk. Ja, Egon. Hvad siger du så?